I Danmark huser ca. 15% af skovflåten den bakterie, der hedder Borrelia. Hvis man bliver bidt af en flåt, så er man i risiko for, at bakterien bliver overført. Så her er tre råd til, hvordan man kan undgå smitte, efter man har været en tur i skoven. Råd nummer 1. Tjek dig selv for flåter. Hvis du har været en tur i skoven, så er det en god ting, så snart du kommer hjem og gennemse hele kroppen. Risikoen for smitteoverførsel er nemlig meget lille, hvis flåten har suget blod i mindre end 24 timer. Råd nummer 2. Hvordan fjerner man bedst en flåt? Den bedste måde at fjerne dem på, det er at tage en tynd pincet eller en flåtang og gribe om forkroppen på flåten så tæt ved huden som overhovedet muligt. Undgå at trykke på bagkroppen, for det er der bakterierne sidder. Træk så i et jævnt, konstant træk, indtil flåten slipper. Råd nummer 3. Næsten alle, der får et flåtbid, vil udvikle det, vi kalder en lokal reaktion. Hvis du får et hududslæt, der vokser og bliver større end en 5-krone, så skal du søge læge. Du skal holde øje med bidstedet op til 4 uger efter. Rigtig god sommer!